Hej, i dag vil jeg tale om Phoenix TK15. Det er den her smuk lommelygte. Det er en rigtig god lommelygte. Den har et mega fedt design. Advarsel, fordi den kan blive varm. Og ja, det kan den også, hvis I prøver at måle, hvor varm den bliver. Med den her smarte der. 68. Kan vi prøve at skrue helt op. Se hvor den bliver så. 157 grader bliver den der lille LED der. Så det er derfor de har sat den på. Jeg ved ikke om den er malet på, eller om den er brændt i med en laser. Det ved jeg ikke. Den her knap her, den kan man skifte ud med en sort en. Den her. Og man får også 2 O-ringe med. Og man får også lige en bæltetask. Eller til at proppe den med i. Meget fint lommelygte. Jeg har haft den ude på gang efterhånden. Den giver sgu et meget godt lys. 215 meter er den sat til. Og 137 lumens. Så det giver et pænt godt lys. Den har 5 forskellige modes. Høj, lav, medium, high og boost, tror jeg, eller turbo, eller hvad de kaldte den, det kan jeg ikke lige huske. Men og på turbo der lyser den de der 215 meter. Og den er på de der 337 lumens. Den har sådan her cigaretholder, hvis man kan kalde det, eller hvad de hedder. Ligesom man holder med en cigaret, eller en cigar. Men tænder og slukker her, det er den eneste funktion den har. Den her lille knap her, der skifter man den vil. Og den har jo også strobe, hvor den blinder en meget kraftigt. På det højeste tror jeg det er. Jeg er ikke helt sikker på, det står der ikke noget om. Men det blinder hurtigt, hvor den skifter mellem hurtigt blinken og lidt mindre blink, men hvor den stadig blinker hurtigt blinder en. Rigtig smart funktion, hvis man skal blinde nogen. Rigtig god vagt, security, politilommelygte. Dyb reflektor. Så ja. Og så vil jeg også lave en video, hvor jeg prøver den udenfor. Super god lommelygte. Og når jeg er udenfor, så vil jeg teste med den her LED-linser M7R. En genopladelig en. Og den her, den bruger selvfølgelig også genopladelige batterier. Der følger ikke batterier med til det. Så det er sgu lidt dumt, men jeg havde heldigvis nogen i forvejen. Men bruger det der, hvis I skal finde batteri, så skal I søge på det der 18650. Og så vil jeg anbefale jer at finde det der nummer der. Hvor mange ampere den skal bruge og sådan noget. Så ja. Og hvordan man skifter knappen, der er der en anden video. Man kan skifte den der ud jo med den sorte, så det er en anden video med. Så ja. Håber I ser med i den anden video, med, hvor jeg prøver den udenfor. Og mod den her LED-linser. Så ja. Phoenix TK15 337 lumen. God lommelygte. Så håber I køber den. Det er pengene værd.